Lesbos has been the European landing for more than a million refugees. Det var så synd for stakkels mennesker. Og det minder om vores familie, da vi flygtede fra Moldova. Jeg fik ondt i hjertet af, så 2 dage efter, jeg allerede i Grækenland. Første par timer, jeg kom, var vi allerede med at hjælpe folk. Det ændrede mit liv. Fuldstændig. Det ændrede mig syg på mange, mange ting. Vi har hjulpet mennesker dag og nat. Klokken 02:50 får jeg en af 2-3 beskeder. 2 både synker. Sigtet for forsøg på menneskesmugling. De græske myndigheder kræver, at de idømmes henholdsvis 10 års fængsel og livstid. Hvad er det, jeg har gjort forkert? Jeg har en desirat milliard for kul en. Jeg vil rigtig gerne bare desire forladet. If I lose this case, it's not only me who's losing it. It's all of us. Det ville jo være et brud på noget, altså helt fundamentalt menneskeligt. So never forget for what you got arrested. For a good thing.